Scary movie. Brett. Hey, se, der er Buffy. Hvorfor hænger vi overhovedet ud sammen med hende? Det ved jeg ikke. Bye, Dad. Farvel, far. Hej, piger. Hej. Mwah. Mwah, mwah, mwah. Er han væk? Ja. Dan. Ej, piger. Jeg synes simpelthen bare... Buffy, hvorfor spiller du egentlig komedie over for din far? Han vil stadigvæk gerne have, at jeg er hans lille pige. Hvorfor siger du det ikke bare til ham? Det har jeg også tænkt mig på et tidspunkt. For eksempel? Det er et bedre spørgsmål. Lad os gå ind i klassen. Skal vi ikke? Jo, vi kommer nok også for sent. Goddag, klasse. I dag skal vi tale om klima. Til jer, der ikke kan se det, så skal vi tale om klima. Er hun ikke sød? Jo. Er der nogen, der vil lave i sit forlag? Mig. Mig. Ellers andre? Kom nu. Ingen andre? Okay. Yes. Godt. Gå op til tavlen. Godt. Okay. Alle isbjørnene, de dør. Fordi at al isen på, hvad det nu det hedder, Grønland, det smelter. Og så er det, at ingen is, så kan de... Så hold dog din kæft, kælling. Men jeg var ikke færdig. For helvede. Ja. Svin. Nu skal du over til din far. Her. No. Vi ses efter timen. Sådan. Nå, klasse. Så, ja. I er fri. Yeah! Yeah! Woo! Hvem er det? Hvad vil du? Det er mig, Bobby. Din kæreste. Hej Bobby. Hvad så? Jeg vil bare sige, jeg savner dig. Og jeg elsker dig. Og jeg elsker dig, skat. Vi ses. Hej. Ja. Jeg ved, hvad du gjorde sidste sommer. Hvem er du? Jeg skal nok komme efter dig. Hvor er du henne? Ja, jeg er inde i huset. Du glemte at låse bagdøren. Hvor er du? Prøv at gætte. Er du inde i huset? Where I?
Hvor er jeg? Du er bag sofaen. Hvad? Hvordan kan du vide det? Jeg kunne se dine fødder. Vend om. Vend om. Hvor er jeg? Det ved jeg ikke, Mester Dræber. Jeg må lade være at drikke. Hvid kvinde i fare.